Hej alle sammen og velkommen til den her video. Jeg tænker lige, at jeg vil lave sådan lidt anderledes intro lige nu. Det som der simpelthen sker her på kanalen, det er, at jeg laver ting. I dag der skal vi lave løgringen. Men i sidste uge, der lavede jeg simpelthen sådan en lille demsatut her. Det er en transportabel højtaler. Okay, så her på kanalen, der laver vi simpelthen alle mulige mega mærkelige ting. Og det kan I selvfølgelig være en del af. Ja, lige nu der skal vi lave løgringen, så lad os bare komme i gang. Lad os det. Okay, så skal det bare lige choppes i sådan nogle løgringestørrelser. Åh, det nøjer det her. Fuck mig. Boom. Og så kan man simpelthen gøre det her. Prøv at se, så har man sådan en lille løgring her. Okay, vi skal lige have lavet dyppelsen nu. Og det er et æg. Omkring en deciliter mælk. Sådan der. Noget mel. Tjekker sådan der. Fuck. Og så skal det bare lige røres rundt. Det skal lige lidt salt i. Mere salt. Sådan der. Okay, så dyppelsen done. Så skal vi bare lige have... Her prøvet noget mel op i det her. Nice. Okay, jeg tænker lige, den første portion, det er bare normalt mel og det her. Og så prøver jeg så med sådan nogle her chips her, og knuser dem og ser, hvordan det smager. Men yes, så er processen bare således. Man tager sådan en i der. Sådan op. Det her melpis. Just like that. Så ned det her igen. Lige drop af. Og så op i det her. Og ned det her. Dejligt. Hør mine hænder. De ser klamme ud. Jeg skal lige få tyserstege dem. Okay, så skal de her egentlig bare lige tørre. Og imens de gør det, så kan vi lave dem her med chips edition. Vi skal lige knuse nogle chips. In this tutorial, I'll be showing you how to make a shovel in Minecraft. And you're going to take two sticks and place them here and here. And you're going to take your cobblestone and right click at the top. And that's going to make a shovel. Okay, så skal vi lave chips edition, og det fungerer egentlig på samme måde. Jeg dypper det i det her, smatter det her på, dypper det igen, smatter det her på, dypper det her, og så smatter det her i til sidst. Sådan der, så er de færdige, så skal vi bare lige lade dem tørre i 30 minutters tid, sådan så alt det der det sådan bliver til en samlet klump. Og vi er tilbage lige nu her. Så er vi tilbage, og det er størknet sådan rimelig meget, eller sådan blevet tørt. Og så skal vi bare lige få åbnet den her. With one arm, skills Johnny White here, with them skills. Så skal du bare lige hælde op det her olie her. Jeg har bare valgt at tage den billigste olie. Okay, jeg tror, det er ved at være klart nu. Det er næsten ulovligt, så lækkert det ser ud. Fordi det er ulovligt, ja. Det er fint, det er fint, det er fint. Øj, prøv lige at... Would you look at that, man? Øj, hvor ser det lækkert ud. Øj, hvor er det lækkert, det der. Prøv lige at se dem onion rings. Okay. Vi skal lige prøve dem her. Det er med chips på. Så er de alle sammen færdige. Åh, hvor er det lækkert det der. Så skal lige smages på det der. Det er helt 100. Lad os prøve en. Jeg er lidt spændt faktisk. Fuck, det smager godt. Det smager simpelthen sygt, det der. Det kan jeg 100% anbefale. Så skal vi prøve sådan en chips-version. Det smager lidt anderledes, men det smager altså også sygt.
min storebror, han skal gøre lidt grå smagende. Nej, det var bare sjov. Skal jeg prøve en? Ej, det smager godt. Red for ej, det var rigtig klart. Det var lige i maven. Det er jo blevet Volvo. Jeg synes, det smager mindst lige så godt som på restauranter. Det, der. Det smager slet ikke usundt. Nej, ikke helt på samme måde. Det har sådan en lidt lækker, neutral smag. Det ser da godt ud. Hvor smager sådan en? Ja, det er med chips, det der. Må jeg også prøve med chips? Ja. Og så kommer løgsmaden ind i. Det er løgn. Ja. Ja, det er altså ret godt. Ja, det smager sygt. Det er da det bedste løgring, jeg har smagt. Ja, det er. Tak, du har gjort godt, Johan. Tak. Okay, det var alt for den her video. Hvis I kunne lide den, så må jeg bare gerne give den et like eller subscribe til min kanal. Det her, det kan i hvert fald 100% anbefales. Det smager super lækkert. Men I må have det dejligt. Morgen.